Vi er klar, Timmy. Super. Så trækker vi første seedet i gruppe A. Det er Louis. Hold da kæft, han er heldig, mand. Første seedet i gruppe B. Det var... Og første seedet i gruppe C. Rasmus Stormly. Første seedet i D'eren er Vuk. Kan du ikke zoome ind på den? Og gruppe E's første seedet er Christian Olsen. Yes. Og der er ikke mange tilbage, var? Nej. Så har vi Nikolaj Kistning som F første seedet. Og Du må ikke kunne se navnet. som G første seedet er Michael Mølskov. Og Jonas. Og Jonas som den sidste. Jonas Djurhus, ja. Numero 2. Så tager vi anden seedingen nu. Tjej. Og nu kan vi stille. Så ryster vi posen, mand. Ryste. Er du klar? Nu må du ikke kigge. Nu bliver det spændende. Så. Jeg håber, jeg kommer med Tim, mand. Så kommer jeg Første helt i sikkert gruppe A videre. er Lukas G. Køller. Hallo, var Louis god? Vi snakker for meget, Lukas. Og i min gruppe er det Kevin Thomsen. Der var du heldig, hva'? Nu går Kevin videre. Og i gruppe C bliver det Peter Bistrup. Udmærket, mand. Og i gruppe D Mark Skjold. Og Der er gået 2 minutter nu, mand. E. Det bliver en lang film. Niklas Stup. Hold da kæft. Ja. Gruppe F Hold da kæft. Thomas Amby. Nej. Hvem fanden er han? Nej. Og i gruppe G Pate. Og det sidste ved vi jo godt, hvem er. Jens Baum sammen med Djurhus. Jensemann. Jensen? Er vi klar til nummer 3? Hvad hedder det? Nummer 3? Ja, Utros. Nummer 3. Okay. Nummer 3. Tredje seedet i gruppe A er Søren Kalsbøl. Nu kommer den dårligste. Ja. Nej, så... Ej, det skulle da godt, jeg kan godt slå sig. Jeg troede, jeg var i Og i toeren. gruppe B Damian. Fucking Se. nice, mand. Mega nice, mand. Det er sgu da okay. Lawrence. Gruppe D Martin Lyngbæk. Close op af det hele. Ja, Gruppe E Andreas Stup sammen med storebror og hold da Christian. kæft, mand. Skal vi også invitere Havbarn? Okay. Så. Okay, så gruppe F. Mads Østergaard. Okay. Okay. S. Gruppe G. Du sagde, det skulle være seriøst. Mads Bejdes. Og der er kun en tilbage, han kommer her. Hvad er det, der kommer? Og han røg ind i den der svede ting. Det var Ole. Så. Hvad er den sidste? Skal være snart komme hjem. Okay. Hvad siger du sådan noget? Er du klar, eller hvad? Ja. Den sidste i gruppe A er Abbas. Abbas, Men nu siger mand. det. Hold kæft, jeg er jo sikker på at gå videre. Lille libaneser der. Nej, A. Jo. Og i gruppe B er det Martin Fisch. Og i gruppe C Morten Gro. Så ryster vi posen, mand. Gruppe D Lasse Bjørns. Gruppe E
Preben. Jeg har altså ondt i hånden eller armen nu. Krebs. Krebs. Skynd dig lige lidt. IF. Der er gået 5 minutter nu. Nikolaj Sølkær. Hvem er? Gruppe G. Hvad? Alexander. Og i gruppe H. Sidst. Men ikke mindst. Marko Petrovic. Fucking nice, man. Så Skal du filme den, eller hvad? Den gyldne gruppe! Goddag. Med lyde på. Du filmer ingenting, jo. Kan man godt se det? Ja, gå videre her. Fucking nice. Du er så dum, du er. Så sidste går. Jeg er dum. Hvorfor er jeg Det er dum? flot, det der, Lukas.